Kan HTX finde ud af at dyrke sport? Lad os finde ud af det. Godt, så nu har vi fundet vores første. Kan du finde ud af at dyrke sport? Kom, 10 armbøjninger. For sat. Der er jeg fandme klar på. Han kunne godt finde ud af at dyrke sport. Lad os gå videre. Kan du dyrke sport? Jeg er gymsikker ved. Ja, han kan ikke dyrke sport. Kan du så noget sport i? Ja, det kan jeg. Jeg kan både armbøjninger. Kan jeg stå på hænder? Nej, for... Må vi se det? Kom så. Giv os nogle armbøjninger. Se, han kan også godt finde ud af det. Lad os gå videre. Kan du så dyrke sport? Det kan du tro, jeg kan. Må vi se? For satan, mand. HTX kan godt nok finde ud af at dyrke sport her, hva'? Kan du så finde ud af at dyrke sport? Ja. Se for satan, der er endnu en, der kan. Lad os komme videre. Kan du så dyrke sport? Ja. Og en halv burpee også. Kan du så dyrke sport? Ja, selvfølgelig kan vi det. Lad os gå videre. Kan du så dyrke sport? Ja, jeg dyrker sport lige nu. Hvad mener du? Altså, skak er jo en hjernegymnastik, en hjernesport. Kan du så dyrke sport? Ja. Må vi så se? Kan du så dyrke sport? Ja, det kan jeg da. Må vi se? Kan du så dyrke sport? Ja, det kan du tro, jeg kan. Lige varme op. Så. Bare så mange du kan.